så glad for, at du ikke er vred på Wendy. Hun er jo alligevel kun et barn. Mary, du ved, jeg ikke mener det. Vel, Nana. Wendy! Wendy, hvorfor sidder du dog der? Mor, vi har været oppe. Oppe? Og lege med de rare bøller. De var ikke holdt op med at... Rare bø? Holdt op? Med at være børn. De sagde, de ville blive op på Ønskeøen. Ønskeøen? Ja, men jeg er. Færdig med at være barn. Det har ingen hast, min pige. Hør nu her. Måske var men jeg altså, for... Altså, mor, vi har altså haft det noget så dejligt. Klokkeblomst og havfruerne og Peter Pan. Og han var den allerbedste af dem alle. Ja, jeg selv dengang vi var kidnappet. Var kidnappet? Så kom Peter Pan og reddede os igen. Og så kaldte vi ham en klaptorsk. Ja, kaptajn Klo altså. Og så sejlede vi væk i et skib på en sky. Mary, jeg må vist sove. Åh, mor. Han er altså så dygtig, ikke også? Se, hvor fint han styrer skibet. Georg? Hvad mere, Mary? Nana, har du set? Ved I hvad? Jeg synes, det er ligesom, jeg har set det skib før. For længe, længe siden. Mens jeg var barn endnu. Georg, kæreste. Far. Vil du have fred i dit sind, skal du lukke drømmen ind. Livet, livet bliver så kønt, når din rejse er begyndt.